og musikskole. Violinen her, den har 4 strenge, som man kan se. Man spiller på den med buen, som er den her. Den er fyldt med hestehår her foran. Så stryger man ligesom, hvis man skal sætte noget svingninger her. Når man så sætter fingrene på, så bliver strengen kortere, og så får man en anden tone, så får man en højere og lysere tone. Jeg håber, at I synes, det var et spændende instrument.